arbejdsbyrden på økonomi er selvfølgelig sådan større, end man er vant til fra gymnasiet, og man skal selvfølgelig lave en masse forberedelser og en masse øvelser i løbet af ugen. Og vi har sådan cirka 20 timer, 22 timer skemalagt med forelæsninger og øvelsestimer. Og så resten der, hvor man sidder for eksempel i sin læsegruppe og laver opgaverne til øvelsestimen eller læser selv op på læsesalen.